Det tog 100 år at få etableret Storebæltsbroen. Den bro der på en gang bandt Danmark tættere sammen og gjorde verden og Danmark større for os. Vi står nu på Odins bro her ved Odense. Den bro, der også skal binde Odense sammen, og dermed kommer tættere på hinanden, men også gør vores verden større. Odins bro er en bro for Odense, men også for det fynske land. Det gavner for borgere og brugere, virksomheder og erhverv i det fynske land. Det glæder vi os over i dag. Indvielsen markerer også en tid, hvor vi som samfund, som en del af verden, er udfordret på mange sæt. Globaliseringen er over os. Ting bevæger sig stadigvæk hurtigere og hurtigere. Arbejdskraft, job forsvinder, job kommer. Nye virksomheder kommer til, andre lider bort. Og det præger et samfund som vores. Det præger en by som Odense. Vi ser, hvordan der er vandringen fra land til by. Det er ikke bare nationalt, det er internationalt. Og vi ser, hvad det gør ved samfundsudvikling, vores konkurrenceevne og det at skabe vækst og udvikling i vores samfund. Vi har heldigvis en hovedstad, der er en god vækst og god udvikling. Vi kan se de store metropoler, de store byer i verden, de vokser med en stor kraft for uddannelse, viden, investeringer, forskning og arbejdspladser. Det rykker hurtigere end nogensinde før. Den teknologiske udvikling og viden skifter stærkt og koncentrerer sig. I et lille land i en stor verden er vi også påvirket af det. Vi står jo her i den kanal, som skabte vores havn for mere end 200 år siden. Det er en industrihavn, det er en industriby. Provinsens største industriby, Odense, blev skabt blandt andet den kanal med en havn og de virksomheder, der blev af til vores by. Det har vi levet af i flere generationer. Vi udfordrer på det. Mange er forsvundet igen. Og sidst, ikke mindst, Lindø lukkede og slukkede. Vi må transformere os, vi må udvikle os, vi må investere for at være med. Odense er som by i den kategori af byer, når vi ser på bevægelse i verden, der er mellembyer. De store byer har afvikling, de store byer har udvikling, og byer af den kategori, vi hører til, der beror det på, hvad vi selv i stand til at skabe af vækst og udvikling. Det kan gå godt, og det kan gå skidt. Vi har i byrådet besluttet os for at tage udfordringen op og investere i vores by, udvikle vores by, komme videre fra det fundament, vi har levet af i fra generationer, nemlig industrien, udvikle den, ny teknologi, ny viden, ny uddannelse. Vi er en stærk by i stærk konkurrence med andre. Broen i dag er det første element i at skabe den store transformation af Odense. De 26 milliarder kroner, der bliver investeret i Odense by, resten af det her 10 år, er det, der skal være med til også at skabe grundlaget for vækst og udvikling, og dermed velstand og velfærd, også i Odense i fremtiden. Vi vil ikke være en af de byer, der ikke udvikler den afvikler. Vi vil have en by i udvikling, og det har byrådet sat fuld skummer på, så derfor er dagen i dag åbning af Odense Bro, Odins Bro i Odense, men også den første af en lang række store investeringer, som i kommende år vil transformere vores by, og dermed også skabe en god by, både for de borgere, vi er her i dag, og de kommende generationer, og de børn, der er her, så de også har noget at leve af og leve i fremtiden her i Odense. Vi har ikke et ansvar for os selv, vi har et ansvar for det fynske land, og det er det her lille land, at vi kræver, at vi skaber konkurrenceevne og kan klare os i et globalt marked, og dermed skaber nye arbejdspladser, vækst og viden. Odense byråd vil udvikling og ikke afvikling, og det er det, I skal se den her bro, som vi er nødvendige. Vi får så også med en renere by, bedre byer og bedre afvikling i vores by, og vi får skabt en ny bymidte med hundredvis af boliger, liberalt erhverv og service, og kan tage imod de rigtig mange mennesker, der flytter også i det her lille land og den her ø fra land til by. De skal være hjertelig velkommen i Odense, og derfor skal vi også skabe en fremtid for dem. Der er ellers set, at vi kunne afvikle 2 dage her i går med stor aktivitet og løb og masser af underholdning og tilsvarende i dag. Vi er, og jeg er, som byens borgmester, stolt af, at der også så mange er til stede her i dag og med til at indvie den her bro. Det er nye varetegn i den her del af vores by. Flot placeret. Vi har ovenikøbet den borger, der står lige her ved siden af os nu,
som var med til at komme med ideen om navnet. Og så kom til dig, tak for navnet Odi. Og jeg kan sige til jer, at vi har virkelig stående lige bag os, dem som bærer symbolsk Odis navn ved herinde. Og det kan ikke være bedre, end at navnet ved Odi her i Odis egen by. Rigtig hjertelig velkommen. Jeg håber, at I, ligesom jeg, vil være stolte af det her. Og jeg håber, at vi som byråd, med det vi skaber i de kommende år, også vil være en by, som vi også i fremtiden kan være stolte af, og ikke mindst leve i og leve af. Det er det, vi har brug for. Markedet bevæger sig, vi bevæger os, og bruges til at hjælpe os med at bevæge os på en fornuftig måde, også i byen Odense. Vi skifter altså nu fra en stor dansk by til en dansk storby. Det er det her skridt på vej hen imod. Rigtig hjertelig velkommen, rigtig god fornøjelse med indvielsen, som officielt sker et øjeblik. Jeg vil nu give ordet videre til vores drømme. Det er helt enig. Rigtig hjertelig velkommen.